What up? Hvor er vi på vej hen, Daniel? Nede til pizzamanden. Nu har noget pizza. What are those? Christian! What are those? Dan, hvilken pizza skal du have? Du er ikke. Ah, fuck det. Pepperoni. Gå ind i Netto. Netto. Ost. Det filmer vi, ja. Hvordan har du med at være med i en Daniel og Adam video? Du bliver fame af det her. Ja, det glæder jeg mig til. Så, hvordan har du det med det? Du filmer helt op i ansigtet. Det har jeg det godt med, faktisk. Det er rigtig sejt. Hvordan har du det med at være med i en Daniel og Adam video? Det er mega fedt. Hvorfor? Det er sjovt. Det er sjovt. Det er hyggeligt. Fordi man bliver fame af det. Ja. Ja, du bliver fame af det her. Lige snart vores 10 millioner følgere, og de ser den, så... Ja. 10 millioner, bare højere. Men nærmere 10, men altså... Det er lige meget. Nice! Sebastian Thompson. Så er Adam her lige blevet skældt ud af en pizzamand. Hvorfor, Adam? Jeg fucking sagde, at jeg skulle tage en cola. En cola til en pizza. Idioter, de havde allerede taget deres cola, så sagde de, at jeg skulle tage en til cola. Og så fik vi jo 3 cola, og så blev pizzamanden fucking sur. Så fik jeg skældt ud. Og det er ikke engang min pizza, det er jeres pizza. Idioter, mand. Sådan, Adam. Der er en flagstang. Ha! Der er en flagstang med flag. Og en iste. Fuck dig. Man kender måske den her vej, vi går på Christian og Frederik Kultenbachs video. Samme vej, vi er gået på. Ja. Jeg føler mig faktisk Lidt stor i det. stor i det. Stolt. Går i deres fodspor nærmest. Ja. Thomas har vi over det samme. Bare random. Nu. Det er vist ikke engang noget. Så filmer du ikke engang, når jeg vender mig om, mand. Nej, men jeg står ved at filme din fisk. Så er vi tilbage på pizzamanden. Det er da en fucking fed tur sammen med alle gutterne. Tak for pizza. What are those? Har du noget til det danske folk at sige, altså? Jeg går lidt roulade. Hej. Den er Adam. Skud til Daniel og Adam! Og Oreo uden creme!